Napoleon er i krig, og han er også blevet grådig. Han invaderer det ene land efter det andet. Hvis Napoleon kan overtage den danske flåde, kan han invadere England og vinde krigen. Men englænderne kræver, at Frederik skal overgive den danske flåde til dem. Men det vil Frederik ikke. Aldrig i livet. Så englænderne sejler til Danmark og belejrer København. I 4 dage skyder de brandraketter afsted, som sætter bygninger i brand, og folk må flygte. Bombardementet er det første større terrorangreb mod en civilbefolkning, og store dele af København brænder ned. Til sidst må Frederik overgive sig og mister 80 krigsskibe og 243 transportskibe til englænderne. Danmarks tid som stormagt er definitivt forbi, og 6 år senere går landet fallit.